Riders with Heart er en velgørenhedsorganisation, hvor vi støtter børn, der har det svært mentalt og fysisk her i livet. Vi har samarbejdsaftaler med diverse hospitaler, Julemærkefonden og Børneklubben i Hjerteforeningen. Det vi gør ret kort, det er, at vi arrangerer nogle events. Det vil sige, at vi kører en masse motorcykler ud til de forskellige steder, hvor børnene opholder sig. Og der afholder vi nogle timer, hvor vi giver børnene en rigtig god dag, hvor de får en t-shirt, en tur på motorcyklen, hvis de kan, må og har lyst. Og alt i alt bare spreder glæde i deres liv. Jeg oplever jo på tætteste hold, hvad det betyder for børn at få noget så specielt besøg som en masse motorcykler. Børn, som slås med rigtig meget til dagligt, og så kan se glæden i deres øjne. Og se motorcyklerne, der kommer kørende, og så være så heldig at få lov til at få en tur.